enkelt turbolader og 3200 omdrejninger i minut som maksimum. Ja, det virker nu. Kilo, og det er lille Bjørn Tønder med Lasse Bjørn bag rattet, som lægger ud. Let's get ready to rumble! Og det er så her, der bliver brug for alle hestekræfterne. Nu har vi i hvert fald fået strammet elastikken på Black Devil-slæden, sådan. Nummer 2, og faktisk en rigtig fin start. Går lidt i sammen. Varmskabslejelsen op til 4500 kilo. Rigtig. Ja, kan du nok godt tænke dig.